Kerteminde Kommune tilbyder forskellighed. Enestående naturoplevelser som på Hindsholm med Fyns Hoved. God service for borgerne, et driftigt erhvervsliv og et rigt kulturliv. Naturen fylder meget i Kerteminde Kommune. Her hvor motorvejen grænser mod syd og vandvejen mod de 3 andre verdenshjørner. Og i midten en oase af skønne områder med byliv, kultur, fritid og gode arbejdsmuligheder. Der bor ca. 24.000 mennesker i Kerteminde Kommune, med Kerteminde, Munkebo og Langeskov som kraftcentrene. Her mellem fjord og bælt i den nordøstfynske natur, over bakkede marker, store skove og idylliske landsbyer, er der noget for et hvert temperament. Vikingerne havde set skønheden og bosatte sig her for 1000 år siden, ligesom nutidens sejlere i dag kan lægge til i nogle af Danmarks skønneste lystbådhavne. Og ikke kun de små sejlere. Vikingerne ville være stolte, hvis de kunne se de skibe, der sidenhen er sejlet ud gennem fjorden. Der er altid noget at give sig til i Kerteminde Kommune, på caféer og i nogle af Danmarks bedste restauranter som Munkebo Kro og Rudolf Mathis, på museerne med kunst og kultur og natur, og i svømmehallen, i roklubben, på idrætsanlæggene, i biografen, på Seniorhøjskolen. Og det hele samlet i et rigt foreningsliv, fordelt på alle aldre og temperamenter. Odense ligger lige om hjørnet, og trods det vælger de fleste at handle ind i Kerteminde, i Munkebo og i Langeskov. For her findes alt, og tilmed en indkøbsoplevelse, man ikke får i storbyen. Og når butikkerne i Kerteminde Kommune fører de samme varer som i storbyen, hvorfor så køre væk til stress og jag, når der kan handles i ro og i mag? Lyset er noget ganske særligt i Kerteminde Kommune. Med rette kaldes strandene for solkysten. Landets tørreste klima, perfekt til frøavl og frugtavl, og det sender også tankerne hen mod den kendte Kirsebærfestival, der afholdes hvert år i Kerteminde. Lyset tiltrækker også mange kunstnere, der kalder det for Fyns svar på Skagen. Johannes Larsen var kunstneren, som gjorde omverdenen bekendt med Kerteminde gennem malerier af blandt andet byens røde tage, bugten og fuglelivet. I dag hyldes han i sit eget museum i Kerteminde. Maleren Johannes Larsens hjem blev museum for 25 år siden. Det er ikke bare et monument over en maler, men det er en monument over en tid og en kunstnerkoloni, der blev skabt her i Kerteminde. Her færdedes medlemmerne af kunstnerfamilierne Syberg, Svane og Larsen. Og endnu i dag så er Kerteminde jo hjemsted for en stor kunstnerkoloni. Der er mindst 100 kunstnere her på egnen, som lever af deres kunst og udstiller for andre. Kerteminde Kommune er et godt sted at bo. Lige nu udstykkes der byggegrunde i både Kerteminde, Munkebo og i Langeskov, og mange af dem med udsigt over vand. Og hvor skal man bo? Ja, hver by har jo sine fordele. Langeskov ligger tæt ved motorvejen og med nem adgang til verden. Byen har et dynamisk erhvervsliv og et godt lokalt handelsmiljø. Munkebo ligger attraktivt mellem Kertinge Nord og Odense Fjord. Byen er skabt i 50'erne omkring Lindøværftet og har siden beskæftiget de fleste lokale. Byen er velforsynet med lokale forretninger, et aktivt kulturcenter og moderne fritidscenter med svømmehal, bowling og fitness. Kerteminde lokker med nogle af landets bedste badestrande og en unik lystbådehavn, og faktisk også Fyns største og mest driftige fiskerihavn. Her er masser af kultur, museer, biograf og det store fjord- og bæltcenter med dyre- og plantelivet i de indre farvande, blandt andet levende marsvin, og det er ikke dem med knorhår. Kerteminde Kommune er også tæt på vandet, tæt på naturen, tæt på kulturen, tæt på bymiljøet. Tæt på hinanden.